I mit AT-forløb har jeg arbejdet med grænser, og herunder grænser mellem rig og fattig i det amerikanske samfund. I grundlæggelsen af Amerika der var der stor fokus på de her frihedsværdier og lige muligheder uanset udgangspunkt. Det er så senere blevet sat under pres, i det kløften mellem rig og fattig er blevet større. Derfor er der opstået debatter omkring, hvorvidt det er muligt at bryde den sociale arv og dermed opnå den amerikanske drøm om social mobilitet. Jeg vil gerne undersøge grænsen mellem rig og fattig i det amerikanske samfund, og hvorvidt det er muligt at rykke på den her grænse og eventuelt krydse den. Min problemformulering lyder: hvordan kommer grænsen mellem rig og fattig til udtryk i det amerikanske samfund? Herunder har jeg 5 underspørgsmål, hvor det første det er, hvilke forestillinger er den amerikanske selvopfattelse baseret på? Den anden, det er, hvordan lyder definition af rig og fattig i USA? Den tredje, hvilke retoriske virkemidler benytter Obama i sin tale Economic Mobility omkring ulighed i USA? Den fjerde, i hvor høj grad er den amerikanske drøm en illusion eller en realitet? Og den femte, i hvor høj grad er muligheden for social mobilitet større i Danmark end i USA? Her er der ligesom nået frem til, at grænsen mellem rig og fattig i USA kommer til udtryk ved den her stigende ulighed, og dermed den medført lavere social mobilitet. Og der kan man sige, at det bliver en meget hård grænse, altså den er sat meget sådan fast, fordi at det er 2 meget store kontraster til hinanden, i det at hvis du er fattig, så er du meget fattig, og hvis du er rig, så er du meget rig. De her vigtige byggesten af grundlæggelsen af Amerika med lige mulighed uanset udgangspunkt, gør, at udviklingen her er et alvorligt problem, i det er en vigtig del af deres selvforståelse, selvopfattelse. For ligesom at kunne definere fattigdom og rigdom, så skal man tage og kigge på fattigdomsgrænsen. Og i USA der har de en relativ fattigdomsgrænse, det vil sige, at det afhænger af antal personer i en familie. Og de her problemer med rig og fattig, det tager Obama op i sin tale Economic Mobility i 2013, hvor han ligesom bruger retoriske virkemidler til at overbevise sine modtagere om, at det han mener er det rigtige. Altså han mener ligesom, at det ikke er minoriteter, det går ud over længere, men store dele af befolkningen, og derfor skal man gøre en fælles indsats. Derudover så har jeg diskuteret, hvorvidt den amerikanske drøm stadig er gældende i USA, eftersom gabet mellem rig og fattig ligesom er voksende, og der derfor bliver en mere markant grænse af, hvor man er rig og fattig. Her der har vi brugt statistikker, bilag 1 og 2 i synopsen, hvor de ligesom viser, at troen på den amerikanske drøm findes stadigvæk, men der er færre, der udlever den. Der er færre, der opnår den her sociale mobilitet. Og derudover så er det også bevist, at de er måske blevet mere realitetsbevidste, eftersom de har fundet ud af, at det måske ikke kun er hårdt arbejde, der gør, at du opnår succes, men også ydre faktorer, der ligesom påvirker. Derudover har jeg diskuteret, hvorvidt den sociale mobilitet er større i Danmark end i USA, og her der er kommet ind på velfærdsmodeller som den universelle og residuale. Og i Danmark har vi ligesom den universelle velfærdsmodel, og her kan man ligesom tale om, at der er ikke så stor en grænse mellem rig og fattig, og derfor ved man, at det kan være svært at tale om social mobilitet, i det man ikke bevæger sig ret langt, hvis man springer fra fattig til rig. Hvorimod i USA, der tager du et kæmpe spring, og det er netop derfor, at man snakker om den her amerikanske drøm. Så man kan ligesom konkludere, at selvom grænsen er blevet mere markant i USA, så er der stadigvæk social mobilitet, og man kan stadig opnå den her social mobilitet, men det er sværere end tidligere, viser de her statistikker ligesom. De vigtigste pointer i min analyse, der ligesom har ført frem til min konklusion, det er blandt andet definitionen af den amerikanske selvopfattelse, netop fordi man kommer ind på den her can-do spirit og frontiers heritage, som ligesom omhandler individualisme, selvstændighed og de her lige muligheder uanset udgangspunkt. Hvor man sådan ligesom får en opfattelse af, hvorfor det stadigvæk er vigtigt i dag, at man kan udleve den her sociale mobilitet og den amerikanske drøm. Derudover så var Obamas tale også en vigtig del for at nå frem til min konklusion om grænsen mellem rig og fattig. Netop fordi, at han gennem de her forskellige retoriske virkemidler, blandt andet appelformerne, får overbevist modtagerne om, at der skal gøres noget ved det her problem. Og der, hvis vi kigger på talen,
der står der på første side, nede ved afsnit 3 må det være, der bruger han ethos til ligesom at opbygge hans troværdighed. Fordi han siger, making sure our economy works for every working American. It's why I ran for president. Det viser ligesom, at han har hele tiden haft det her mål med, at han vil ændre det. Og derfor opbygger det hans troværdighed. Derudover så opbygger han også hans troværdighed, ligesom at inddrage tidligere præsidenter, som har gjort noget for at ændre. Og der var blandt andet Abraham Lincoln, Teddy Roosevelt, FDR og LBJ. Og det er ligesom Franklin Delano Roosevelt og Lyndon B. Johnson. Og de var også amerikanske præsidenter. Tidligere amerikanske præsidenter. Herudover så har han brugt logos til ligesom at tale til fornuften ved at bruge nogle statistikker. Hvis man kigger på side 3 nede i afsnit, det var 3-4. A child born in the top 20% has about a 2 in 3 chance of staying at or near the top. A child born into the bottom 20% has a less than 1 in 20 shot at making it to the top. He's 10 times likelier to stay where he is. Han taler ligesom til fornuften netop, fordi han bruger de her statistikker. Derudover så taler han også til følelser ved patos, bruger appelformen patos, hvor han i næste afsnit på side 3 siger, the idea that so many children are born into poverty in the wealthiest nation on earth is heartbreaking enough. But the idea that a child may never be able to escape that poverty because she lacks a decent education or health care, or a community that views her future as their own, that should offend all of us, and it should compel us to action. We are a better country than this. Her taler han specielt til følelserne, netop fordi han inddrager børn, men også fordi han inddrager Amerika som helhed, hvilket han gør flere steder. Der står også i afsnit 2 på side 3, der gentager han ligesom, we are as people, we aspire to it, and we often expect it. Så han bliver ved med ligesom at inddrage befolkningen. Herudover så snakker han også kort om Amerikas grundlæggelse på side 1, nede i anden sidste afsnit, hvor han skriver, now the premise that we're all created equal is the opening line in the American story. Der bliver han vist med ligesom at komme ind på den her equality, altså ligheden i USA, og det er en vigtig byggesten. Ja. Der så har diskussionen selvfølgelig også været relevante for at komme frem til en konklusion om, hvorvidt grænsen er markant eller ej, hvorvidt det ligesom er muligt at krydse den her grænse, og man kan sige, at det er stadigvæk muligt, men det er måske blevet sværere. Jeg har ligesom brugt samfundsfag A og engelsk A til at undersøge, og engelskfaget har bidraget med den humanistiske metode, altså gennem den her retoriske analyse af talen, hvor samfundsfag har bidraget med statistikker, altså den kvantitative metode. Derudover så har vi brugt empiri fra samfundsfaglige lærebøger, og den har arbejdet den komparative metode gennem den her sammenligning af Danmark og USA. Derudover så har vi brugt teorier omkring velfærdsmodellerne, altså den universelle og residuale. Undersøgelsens begrænsninger, der kunne vi måske have brugt historie, netop for at komme i dybden med det her tilbageblik til Frontiers Heritage og Can-Do Spirit og i det hele taget Amerikas grundlæggelse. Vi kunne også have brugt en modsigende tale, hvis vi havde haft lidt mere tid, fordi Obama netop er så dygtig en taler, at han formår at overbevise. Og derfor kunne det måske have været smart at bruge noget, der sagde imod, så det ikke kun blev hans mening til det her. Fordi for eksempel ville Donald Trump sige, jo, det kan godt lade sig gøre, og havde man nu brugt ham også, så ville man jo kunne kigge netop på to modstridende, fordi Obama siger ikke, det kan ikke lade sig gøre, men han siger heller ikke, at det er lige til. Så vil jeg gerne slutte af med min perspektivering. Jeg vil gerne perspektivere til AT4. Der havde vi om grænselandet i tysk og dansk, og der kom vi nemlig også ind på de her minoriteter, hvor Obama netop snakker i hans tale omkring minoriteter, og hvorvidt man rent faktisk burde være en samlet nation i stedet for, at gøre noget som samlet helhed. Derudover vil jeg også gerne perspektivere til AT5, hvor vi arbejdede med fagene engelsk og samfundsfag også. Og det har ligesom på samme måde bidraget med nogle metoder. Engelskfaget har igen bidraget med en analyse, den her humanistiske metode. Og samfundsfag har igen bidraget med den komparative metode, altså den her sammenligning.
netop af forskellige af Danmark og USA, for i AT5, der sammenligner jeg også en Danmark og USA. Så ja, det var